Lad os prøve at se lidt nærmere på de her trigonometriske funktioner, vi løber ind i. Og de er alle sammen defineret ud fra en enhedscirkel. Så hvis jeg lige prøver at tegne en cirkel her, så lad os se, om vi kan få tegnet de forskellige trigonometriske funktioner ind i cirklen. Så udgangspunktet er, at jeg har en eller anden vinkel her. Lad os bare tegne den ind her, og så sige, at vinklen her, det er theta. Det kan jeg faktisk gøre lige lidt større, sådan der. Så skal vi prøve at se lidt nærmere på, hvor kan vi aflæse sinus og cosinus og tangent i den her cirkel. Prøv lige at tage en kulør her, der skiller sig lidt ud. Så hvis man tager punktet herop og så kører ned. Ja, jeg skal lige have skrevet det i en enhedscirkel. Sådan der. Så den afstand, der kommer til at stå hernede, det er det samme som cosinus til den her vinkel, vi ser på. Tilsvarende afstanden, hvis vi nu går herover, det er så værdien af sinus til vinklen. Og så har vi en afstand mere, som vi også skal prøve at tegne ind her. Og det er den, der ligger heroppe, som hedder tangens til theta. Så det er de tre standard trigonometriske funktioner, vi kommer til at arbejde med i kurset, eller vi bruger i den sammenhæng. Der kan være lidt diskussion om, man synes, der er flere eller færre af dem, fordi ja, der er forskellige konventioner for det. Men egentlig kender man for eksempel sinus, så kan man definere alle de andre ud fra den, og tilsvarende med cosinus. Og hvad har vi ellers? Tangens er, hvis vi ser på trekanten her, er siden med tangens og 1, så kan vi sige tangens delt med 1. Forholdet i den her trekant, det er det samme som cosinus, hvad hedder det, som sinus delt med cosinus til den samme vinkel. Og da vi deler med 1, så betyder det egentlig ikke så meget, så skal man bestemme tangent, så er det også det samme som sinus delt med cosinus. Så langt, så godt. Hvad har vi ellers af egenskaber ved de her funktioner? Jo, noget af det, man kan se på for eksempel cosinus, det er, at hvis vi har cosinus til en eller anden vinkel theta, så er det det samme som cosinus til minus theta. Altså hvis vi nu spejler den omkring x-aksen herude, så om den ligger ovenover eller nedenunder, det gør ikke nogen forskel. Vi skal stadigvæk gå samme skridt ud, eller længde ud i forhold til x-aksen. Tilsvarende med sinus, der har vi, at sinus til en eller anden vinkel theta, hvis vi nu spejler den omkring y-aksen, så i stedet for at gå op fra den her side, gå op fra den anden side, så sinus til theta er det samme som sinus til pi minus theta. Det kan vi også umiddelbart se ud fra den her konstruktion. Så både sinus og cosinus er det, vi kalder periodiske funktioner. Det vil sige, at sinus til en eller anden vinkel theta er præcis det samme som sinus til den her vinkel theta plus 2π. Fordi vi har en periode på 2π. Og præcis det samme gælder så også for cosinus. Så cosinus til theta lige med cosinus til theta plus 2π. Og vi kan faktisk godt skrive plus minus 2π. Det gør ikke den store forskel her. Godt, og så kender de fleste, at den afledte dx af sinus til x, det bliver så cosinus til x, og tilsvarende den afledte af cosinus til x, det bliver så minus sinus til x. Og hvad har vi ellers? Jo, vi kan også bruge Pythagoras på den trekant, vi har tegnet herinde. Og det kommer så med et krav om, at cosinus i anden til x plus sinus i anden til x giver 1, fordi vi skal have en længde på hypotenusen, der er lige præcis 1 med de her trigonometriske funktioner. Godt, og så har jeg lige en tabel, der kan være god at kende lidt til,
hvis vi har forskellige vinkler, og her tænker jeg på vinklerne med 0 grader, 30 grader, 45 grader, 60 grader, og hvad bliver den sidste, så det bliver 90 grader. Så kan vi skrive, hvad sinus til de her forskellige vinkler bliver. Eller cosinus, eller tangens til lige præcis de her vinkler. Sinus til 0 grader, det bliver 0. Cosinus til 0, det er 1. Og tangens, det var sinus delt med cosinus, så det giver også 0. Ja. Og man kan faktisk skrive det her på sådan en lidt anden måde med at skrive en halv gange kvadratrod 0. Det kan virke lidt mærkeligt, men det viser sig at være et pænt mønster. Tilsvarende har vi her med cosinus, det er en halv gange kvadratrod 4. Og tangens, der gør vi ikke lige noget i stil med det her. Så her ved 30 grader, der kan jeg skrive en halv kvadratrod 1. Og det her mønster fortsætter så med en halv kvadratrod 2 og en halv kvadratrod 3 og en halv kvadratrod 4, som så også bare bliver til 1. Og det er faktisk den lige præcis modsatte af, hvad der sker med cosinus. Så her har vi en halv kvadratrod 3, en halv kvadratrod 2, en halv kvadratrod 1 og en halv kvadratrod 0. Også ud fra dem her op, så kan man så definere, hvad tangens skal være. Så tangens, det er sinus delt med cosinus, altså kvadratrod 1 delt med kvadratrod 3, så 1 delt med 3, end 1 kvadratrod. Ved 45 grader er tangens lige 1, og her har vi kvadratrod 3. Og i det sidste tilfælde her, tangens til 90 grader, det er en størrelse, der hedder 1 delt med 0. Så den er ikke defineret, men vi siger, at den går mod uendelig. Så det var sådan lige nogle praktiske værdier at kende for sinus og cosinus, hvis man har behov for at lave nogle beregninger med dem, hvor man skal vide, jamen, hvad er cosinus eller sinus præcis i en af de her fem vinkler. Det her, det håber jeg giver sådan lige et overblik over, hvad de her trigonometriske funktioner er for nogle størrelser, og hvordan vi kan arbejde videre med dem.